Godmorgen, venner. Ej, jeg er lige vågnet. Altså, sådan det første, jeg gjorde, da jeg vågnede, var at tage det her kamera op i mit ansigt. Jeg fik lyst til at vlogge i dag, så lad os vlogge. Jeg ved ikke, om det er en specielt spændende dag. Jeg tror, det er en meget sådan almindelig dag, eller hvad man siger. Men jeg har læseferie, så jeg skal i hvert fald ikke i skole, så ja, tak. Ja, og så lige nu ligger jeg bare putter med alle mine bamser. Jeg ligger ovenpå Elsa. Ja, fordi man bliver aldrig for stor til godt at kunne ligge og sove med bamser. Det synes jeg i hvert fald ikke. Jeg synes stadig, det er hyggeligt, og jeg er altså voksen, så men man bestemmer også selv, om man gerne vil sove med bamser. Altså, jeg synes, det er hyggeligt. Og prøv at se, den her, den er ny. Det er en Build-A-Bear. Altså, sådan, jeg har ikke lavet en Build-A-Bear, siden jeg var lille. Og jeg synes, den er så sød. Mig og Mango lavede den sammen. Hvis du ikke har fulgt med, så er Mango min kæreste. Vi har lavet en Build-A-Bear sammen. Det føler jeg er store skridt i forholdet. Ja, det må være steppet før et kæledyr. Et ægte kæledyr. Og nu har jeg også bare snakket alt for langt om den her Build-A-Bear. Jeg har faktisk vlogget lidt, da vi lavede den, så der kommer nok en YouTube short ud med det. Så hvis du ikke har abonneret til kanalen, så husk lige at gå ned og abonnere, så du kan følge med i, når der kommer nyt content. Ja, nu tror jeg faktisk bare lige, at jeg vil poste på Instagram. Jeg ville have postet klokken 9 faktisk, men nu er jeg lige stået op af klokken 11. Skal vi også lige tjekke snap nu, når vi er i gang? Jeg kan se, at jeg har fået en rigtig lang storytime fra en veninde, og det er lidt ligesom at høre en podcast. Jeg synes, det er ret hyggeligt at sådan høre storytimes og sådan snaps fra mine veninder, imens jeg børster tænder eller sådan noget. Altså, jeg føler vitterligt, det kunne være en podcast. Og jeg elsker at høre mine venner snakke. Nå, men før jeg lige tjekker snaps, så vil jeg fortælle jer, at jeg har faktisk ikke så mange planer i dag. Jeg har en plan her kl. 13, og det er, at jeg skal ud på sådan en kaffested med min gamle OCD-terapigruppe. For hvis du ikke ved det, så har jeg en diagnose, der hedder OCD. Hvis du ikke ved, hvad OCD er, så sætter jeg en video op i kortet lige nu, hvor jeg snakker om det. Rigtig kort sagt, så handler OCD om, at du har nogle tvangstanker og nogle tvangshandlinger, som du føler, du bliver nødt til at gøre. For eksempel kan det være, at du skal tjekke døren 5 gange, om den er låst, når du går ud af den, og sådan nogle ting. Det kan være en tvangshandling. Men jeg har så gået i noget forskellig terapi for at formindske den her OCD. Og noget af det, jeg har gjort, er, at jeg har gået i gruppeterapi, hvor man så er sammen i en gruppe af mennesker, der har OCD, hvor man snakker om OCD'en og sådan er i terapi sammen. Så du lærer ligesom om alle de her værktøjer, du kan bruge, sådan, så du kan komme lettere igennem din hverdag sådan, sammen med de andre. Og det kan bare være virkelig nice, hvis man føler sig lidt alene nogle gange. Og jeg følte mig virkelig alene med min OCD, for jeg kendte ikke nogen, der havde en OCD-diagnose. Så ja, jeg har været rigtig glad for gruppeterapi, og vi har stadig kontakt i min terapigruppe, og det er alligevel sådan måske halvandet år siden eller sådan noget, at gruppen stoppede. Men ja, så er det bare virkelig rart nogle gange at vende de her hverdagsdilemmaer med nogen, der godt kan forstå dem. Nogen, der selv kan relatere til dem, fordi de selv har diagnosen. Fordi selvom jeg har en virkelig sød kæreste og nogle gode venner, der gerne vil lytte, så er det bare noget andet at snakke med nogen, der selv oplever det på egen krop, og lidt mere har den samme hjerne som mig, fordi de også har OCD. Det tror jeg bliver godt for mit hoved, lige at snakke med nogen, der kan forstå mit hoved lidt bedre. Fordi det er bare altid rart, når man føler, at man er en del af et fællesskab, og det er altid rart, når man føler, at andre folk ser en og forstår en. Og det synes jeg, at de her mennesker gør. Så kom med på min dag. Okay, nu er jeg på Nørrebro, og det er virkelig godt vejr i dag, så that's virkelig dejligt. Okay, det var lige en blanding af dansk og engelsk. Altså, jeg elsker, når vejret er så godt, at man ikke behøver at have jakke på. Det er det dejligste. Jeg elsker det. Det gør mig så glad. Ej, jeg er lige på toilettet. Jeg vil bare lige give en status, at jeg hygger mig rigtig meget. Det var faktisk bare det. Jeg har det rigtig hyggeligt. Fordi de har været så søde. Altså, jeg elsker min gruppe for gruppeterapi. Altså, det er så dejligt at snakke med nogen, der sådan forstår en. Hi, girlies. Okay, jeg mødte en mango. Inden mit arbejde. Ja, han er fri nu, så jeg kunne lige tage ham med ned til stationen. Altså, sådan, vi skal faktisk ikke engang lave noget. jeg skal bare hjem. Jeg skal også bare hjem. Skal vi gå til stationen? Det kan vi godt. Kan det ikke være hyggeligt? Hvor lang tid tager det at gå? 10 minutter. 10 minutter? Kvarter for dig måske. Okay, det er nok et kvarter så. Er der noget, du gerne vil sige til vloggen? Kilo Vintage, jeg søger ferieaflyser. Ej, du skal ikke bare lave reklame. Det har ikke betalt reklame. Jeg vil gerne sige noget andet så. Hvad vil du sige? Er det til YouTube? Ja. Hvad vil du sige til YouTube? Skriv lige noget i kommentaren om hvad vi skal taste test. Vi skal taste test. Ja. Skal vi ikke lave en taste test? Skal det være noget slik eller skal det være bubble tea? Bubble tea. Det kunne faktisk være sjovt. Det bliver lidt dyrt. Ja, skal vi taste test bubble tea? Vi prøver alle bubble teas i hele København. Okay, skriv noget i kommentaren om vi skal lave en taste test. Ja. Hey, hvor random. Vi tager de der seje sodastole. Hej. Ja. Vi skal spise nachos. Ja, vi blev lige enige om, at vi lige tog en lille date, åbenbart, midt i det hele. Så vi spiser lige nogle nachos på Vivaldi. Så vi har fundet nogle stole. På Vivaldi. Jeg har lige sat mit hår i en hestehale, fordi jeg er bare typen, der ikke kan holde ud og spise ting, hvis jeg ikke har mit hår sat op. Altså, jeg ved ikke, hvad det er, men sådan... Du er så smuk. Jeg synes bare, det er rart at spise mad, når håret er opsat. Og jeg kan ikke forklare, hvorfor, men jeg gør det altid, når jeg skal spise.
Vi har fået en cola. Ja, du også, ja? Yeah. Vi skal drikke samtidig. Det er sådan very romantic. Okay. No. Nej, hvor romantisk. Fail. Vi har fået nachos, men vi skal lige have et bestik. Altså, vil du spise nachos med kniv og gaffel? Jeg vil bare tage noget af det væk med kniv og gaffel. Det ved jeg ikke, jeg vil gerne have kniv og gaffel. Jamen, lad os gå op og hente. Bestikmission. Men de har fået sådan en ny nachos, noget. De der plejer at være sådan nogle der. Okay, det er fedt, jeg laver en skål med hånden for at vise, at det skulle være skål. Det er ret sjovt, det er sådan crispy chicken. Ja, det var det også sidste gang, var det ikke? Det kan jeg ikke huske. Det tror jeg, det var. Men... Det kan I jo læse i vores bog. Det kan I jo læse i vores bog. Vi har, by the way, fået virkelig mange kommentarer om, at vi skal læse op for den der bog. Altså, vi bliver nødt til at gøre okay. Det. Hvis du ikke har set den video med den der bog, er det en video, jeg tror, du har vist dem to steder. Ja, okay, jeg sætter lige et link til videoen op i kortet lige nu, så vi kan se, hvis I ikke ved, hvad jeg snakker om. Mm. Ej, wow, det smager godt. Så var der alligevel lidt en taste test. Ja. Nu er klokken sådan noget der lidt over 6. Vi har bare siddet på den her sten. Og vi har bare... Ikke det var sjovt. Og jeg slog også en frut. Det var sjovt. Nej, jeg vil bare sige, at vi har siddet på den her sten i lidt tid. Hvorfor filmer du mig altid fra den vinkel? Det bliver okay, prøv at se, prøv at se. Hej venner, nu sidder jeg her sammen med Malle. Filmer jeg tit sådan der? Ja, du filmer mig præcis sådan her. Det er det sødt. Sådan her. Det er sjovt. Ja. Nu skal mange gå hjem. Og jeg skal også hjem. Vi skal finde ud af, hvad vi skal lave, venner. Det er noget spændende, når vi kommer hjem. Der vil blomstre en lille foredrag, så kunne vi bare bygge alt, hvad vi ville. Jeg dør ikke til at hælde op samtidig med at filme. Ja, okay, venner. Jeg prøver at tage sådan et aesthetic clip af, at jeg hældte det der op. Men jeg tror ikke, jeg dør til at lave sådan nogle flotte clips. Jeg prøvede. Det var et forsøg værd. Men det er en god iste. Jeg elsker iste. Nå, men hvis I ikke gættede det, så er jeg kommet hjem nu. Og jeg tror egentlig lige, at jeg læser nogle sider i min bog, jeg er i gang med. Det synes jeg kunne være meget hyggeligt. Jeg er i gang med at læse den her Åndeløs, og jeg er faktisk ikke typen, der læser særlig mange bøger. Jeg ved ikke, hvad der går af mig i dag. Jeg fik bare lyst til at læse. Og jeg er faktisk noget ret langt i den her. Okay, det synes jeg sikkert ikke, men sådan... Kan I se mit dagsløre? Det er der, så jeg har læst den lille side, ikke? Alt det der. Alt det der. Okay, jeg håber, I kan se det, når jeg peger med min næse, så I godt forstår det. Men jeg har læst det der, and I'm very proud of myself. Jeg vil gerne læse lidt mere, for jeg synes, det ser så hyggeligt ud. Folk, der sådan tager en bog med, når de sådan på ferie og ligger ved poolen eller sådan noget. Og jeg synes, den er meget god indtil videre. Men jeg tror ikke, jeg er den bedste boganmelder, fordi jeg har ikke læst så mange bøger. Ja, men man skal jo starte et sted, så jeg tror lige, at jeg vil drikke noget af min iste og så læse lidt i min bog. Igen får jeg lige mit morning face, eller jeg tog lige en lur. Jeg læste i halvanden time siden, en time eller sådan noget der. Og så tænkte jeg, at jeg bare lige tog en lur, men sådan, jeg havde ikke engang sat alarm eller noget, så det er godt, at det stadig er lyst udenfor. Så jeg tænker, det er ikke klokken alt for meget. Lad os se det sammen. Okay, klokken er 22.02. Det var godt nok meget. Ej, jeg har ikke engang spist aftensmad endnu. Jeg tror bare, jeg vil lave nogle nudler. Jeg har nu været så dygtig, at jeg faktisk endda har bevæget mig ud i mit køkken. Jeg håber, du klapper med derhjemme, for det fortjener virkelig en klapsalve. Det vil sige, at jeg skal til at lave nudler. Jeg har faktisk nogle yndlingsnudler, men jeg har til gengæld heller ikke vasket den der, hvad hedder det? Vasket min gryde op, for sidste gang jeg lavede nudler, så prøv at se. Ups. Den må vi lige vaske op først. Tørre. Og lad mig lige vise jer mine yndlingsnudler. Det er karrynudler med den her sovs. Det smager bare godt. Jeg vil prøve mad, ikke kun du er lækker, og jeg synes du er sej. Maria, hvem siger det en vej? For jeg er en spiller, der er sammen med mine venner. Ikke bare Jeg er bare lidt sjovere at lave mad, hvis man kan høre MGP samtidig. Og hvis du ikke vidste, så elsker jeg jo MGP af hele mit hjerte. Altså, jeg gad faktisk godt at lave endnu mere MGP-content. Også fordi en af mine største drømme i hele verden er at blive vært på MGP. Jeg føler, det er en meget stor drøm at have, men sådan, jeg føler også godt, man må drømme stort. Fordi jeg tror også, hvis man sådan manifesterer det og tør at sige det højt, så der er større chance for, at tingene sker nogle gange. Ja, jeg ved det ikke, men hvis det en dag skete, så ville det være min største drøm, der gik i opfyldelse. Så MGP føler jeg er noget af det mest trygge, der har været i min barndom. Ja, så det betyder bare meget for mig. Hver gang jeg har været ked af det som barn, har jeg altid set MGP-showsene igen og igen og igen og hørt sangene, og så har det hjulpet mig til at få det bedre. Så MGP har bare en kæmpe betydning i mit liv. Jeg kan ikke sådan rigtig forklare, hvorfor. Og jeg bruger det stadig, hvis jeg er ked af det, eller har en dårlig dag, også hvis jeg har en god dag, på den sags skyld. Jeg hører bare stadig rigtig mange MGP-sange. Nu er jeg ved at blande det sammen. Ej, jeg skal også fortælle jer noget andet spændende, som jeg skal i morgen. Det er fordi, at mig og Mango skal i IKEA. Fordi vi skal købe sådan et skabs kommode noget, så han kan have sit tøj herhjemme.
fordi vi flytter sammen. What? Vi flytter sammen i den her, min lejlighed først, og så leder vi efter noget større. Men jeg bor kun i en etværelse, så der er ikke så meget plads. Men vi følte, at det var bedre at bo sammen på lidt plads, end slet ikke at bo sammen. Så det bliver mega spændende. Jeg håber, det bliver godt. Og jeg glæder mig rigtig meget til, vi skal i IKEA og kigge på fælles ting. Altså, what? Jeg har boet her alene i den her lejlighed i sådan noget 2,5 år eller sådan noget. Og den flytter sådan officielt, eller hvad man siger, ind hos mig midt juli. Og jeg skal faktisk på ferie til Tjekkiet også sådan ugen efter, han er flyttet rigtigt ind. Så jeg håber, det bliver nice for ham sådan at være her også lidt alene uden mig. Det tror jeg måske også er meget nice, fordi så kan han lige vende sig til det. Ej, det kan være, vi skal få ham til at vlogge, når han er herhjemme alene, og jeg er i Tyrkiet. Eller Tjekkiet hedder det. Kunne det ikke være meget sjovt, hvis han vloggede, hvordan det var at være alene hjemme uden mig? Ja, det kunne godt være, at I lige skulle skrive ned i kommentaren, hvis I synes, det lyder som en god idé. Jeg tror, det kunne være meget sjovt. Så fik jeg lavet med nudler. Nu tænker jeg bare lige, at jeg skal spise det. Og må ikke, jeg så opdaterer jer bagefter. Nå, men når jeg lige sidder i nogle timer og set den nye sæson af Stormester, fordi ja, der kommer en ny sæson af Stormester, hvis du ikke har set det. Og klokken er nu 12:15. Og så kom jeg faktisk i tanke om noget, som jeg lige ville vende med jer, eller snakke med jer om. Og det er fordi, nu mødtes jeg jo med min gamle OCD-terapigruppe. Og så gik det op for mig, at jeg er den eneste af dem, jeg mødtes med, der snakker åbent om at have OCD. Fordi der er så mange, der har OCD, der ikke siger det højt, fordi der virkelig er meget sådan tabuisering eller stigmatisering. Okay, det var nogle svære ord, eller sådan, det ved jeg ikke, om det var. Altså, der er rigtig mange, der skammer sig over det. Jeg synes, det er lidt pinligt at have en diagnose som OCD, og jeg tror bare, at for mig er det virkelig vigtigt at snakke højt om det. Det er virkelig vigtigt for mig at sætte ord på det, og også i og med, at jeg har en platform, både her og på TikTok og Instagram, at snakke om de her ting, sådan så folk ikke føler sig lige så meget alene, fordi wow, for følte jeg mig også alene, da jeg ikke hørte nogen, der snakkede om det. Så ja, det bekræftede mig bare i, hvor vigtigt det er, at der er nogen, der tør at tage den kamp og tør at snakke højt om de svære ting, fordi tanker og følelser kan være så forvirrende at finde rundt i, og altså sådan, jeg bliver nærmest helt forvirret bare over min egen sætning, jeg prøver at sige lige nu. Men jeg tror bare, min pointe er, at hvis du går rundt med nogle tanker eller følelser, du synes er svære, så kan det være, at du også skulle prøve at sætte ord på dem, fordi nogle gange bliver det lidt mindre tungt at bære rundt på, hvis man deler det med nogen. Og det kan jo enten være en pædagog, en lærer, dine forældre, en familieven, bare nogen, du stoler på. Og hvis du ikke føler, der er nogen i dit netværk eller nogen i din familie, som du kan snakke med sådan nogle ting om, så husk, at der altid er hjælpelinjer, du kan kontakte. For eksempel kan du altid skrive til Girl Talk. Du kan både skrive en sms eller chat med dem, det er helt anonymt. Eller børnetelefonen, eller hørt. Ja, jeg sætter bare en... Min dørtelefon, det er fordi, jeg bestilte en is på Volt. Her sidder jeg og prøver at have en rigtig seriøs samtale, og så er min Volt bare lige kommet. Altså sådan, det er typisk. Okay, jeg pauser lige samtalen. Jeg fik bare virkelig meget lyst til en Ben & Jerry's. Nå, men det var overhovedet ikke det, vi skulle snakke om. Hvis du mangler nogen at snakke med, så husk, at der altid er nogen, der gerne vil lytte på, hvad du har at sige. Og du kan også altid kontakte din læge, hvis du føler, du har brug for at snakke med en psykolog eller noget andet. De her tilbud er der kun for at hjælpe dig. Så hvis du har brug for hjælp, så husk at række en hånd ud, okay? Men ja, jeg tænker faktisk, det var alt for den her vlog i dag, så hvis du ikke har gjort det endnu, så husk at hoppe ned og like og subscribe til min kanal, eller like videoen og subscribe til min kanal. Det vil gøre mig rigtig glad, hvis du har tid, lyst og overskud. Og så håber jeg bare, at du også har haft en virkelig hyggelig dag. Hej, venner!